Strandparken er et kunstigt landskab. Den er bygget i årene 1976-1979 og består af en 7 km lang strand med klitter, parkeringspladser, adgangsveje og kiosker. Der er til lige blevet plads til 4 nye lystbådehavne som Grønne Øhavne i Brøndby, Vallensbæk, Ishøj og Hundige. Gennem årene har det store område udviklet sig, og nu sker der yderligere udvidelser i Ishøj Havn omkring området, der bærer navnet Vandhunden. Som du ser derude nu, er det en deponering af lidt overskudsjord for Arken-projektet, og i fremtiden skal det så være grundlag for en ny havn, altså en udvidelse af Ishøj Havn. Det vil sige, at man udvider Ishøj Havn? Ja, det gør man. Er det så kun bådpladser, eller kommer der andre ting? Ja, altså der er assignet plads til både, men mere detaljeret er det ikke på nuværende tidspunkt, eftersom vi ikke kan lave havnen færdig nu her. Så det er en etape 1, hvis man må sige det sådan. Ja, fordi her på Vandhunden, den er jo ret bred. Der kunne jo godt være nogle ting der, caféer eller sådan et eller andet. Er det tanken? Jeg kender desværre ikke planerne til, hvad Vandhunden skal bruges til frem til selve udvidelsen af havnen. Men her har man lavet en slags tange ud. Er det der, bådene skal ligge så? Ja, det er planen. Nu er det jo kun jord. Hvad skal der lægges derude så? Altså efter påske begynder man at lave stensætning til den første del af havnen, så man holder på sandmaterialerne, så de ikke bliver udvasket i havnen. Det er jo meget jord, der er udlagt her, men det er noget, man kommer nemt til. Ja, altså det var jo sådan, at i Arken-projektet, det der hedder Kunstens Ø, var det jo planen, at man skal etablere en lagune, og i stedet for at køre alle de materialer på lastbile ud af området, så er det jo meget, meget godt at deponere det herover på Vandhunden. Men nu lukker man ligesom den her, man laver ligesom en slags indsø næsten. Kan vandet stadigvæk cirkulere? Ja, altså der er jo rigtig, rigtig lavvand i forvejen, så det har ikke den store betydning. Hvornår forventer man, at det her projekt står færdigt? Altså selve havnen, det kan jeg ikke sige noget om. Det har lange udsigter. Måske, altså der er jo, vi er jo i gang med forberedelserne til den kommende letbane, og der har vi meldt ind, at vi har et sted herude, hvor vi kan modtage ren jord. Så hvem ved, det kan være, at der kommer noget mere. Så man afventer også det? Det gør man.